Hej, mit navn er Julia, og jeg er en GRSP Scholar, hvilket vil sige, at en Rotary-klub her i staten Georgia i USA sponsorerer et år for mig på et universitet i Georgia. GRSP står for Georgia Rotary Scholarship Program, så det er et Rotary-program, der på sin vis kan sammenlignes med Rotary's Youth Exchange, dog med den forskel, at det ikke er et exchange, det vil sige, der er ikke nogen amerikanske studerende, der kommer til Danmark. Det er et unikt program for staten Georgia, hvor de tilbyder udlændinge at komme til staten Georgia og studere i et år. Jeg har været så heldig at ende op på University of Georgia, som er et af de større universiteter i staten Georgia. Og mit scholarship dækker alt fra selve det at gå i skole og mit dorm room og mad til bøger. Det eneste det ikke dækker er min flybillet herover og min health insurance, som man skal huske på at man skal have, når man er i USA. Da GRSP er et Rotary-program, så er der også en meget rotariansk tankegang bag GRSP, og deres mission statement er Peace, hvor P står for Promote Peace Through Understanding, E står for Encourage the Exchange of Cultural and Social Experiences, A står for Advance the Ideas of Rotary, og C står for Create Opportunities for Friendship, og igen det sidste E står for Envision a World where peace is a reality. Man møder alle de andre GRSP scholars, der er. Og derudover så får man jo også muligheden for at lære en masse amerikanere og eventuelt andre internationale studenter på ens universitet. Den får man også mulighed for at lære at kende. Og derudover er noget af det mest fantastiske jo ens værtsfamilie, som man ligesom i Youth Exchange programmet også har her. GRSP var tiltalende for mig, først og fremmest selvfølgelig fordi jeg kunne få lov til at komme ud i verden og møde nye mennesker og møde nye kulturer og udvide min horisont, men også fordi at GRSP gav mig muligheden for at studere uden at jeg behøvede at studere et specielt major. Det vil sige for mit vedkommende, at jeg tager matematik, jeg tager moderne dans, jeg tager astronomi, jeg tager ballet, jeg tager avanceret kinesisk, og jeg tager music business. Og det er bare for det her semester, så næste semester ser mit schema sandsynligvis anderledes ud. Jeg har allerede mødt de andre GRSP-studerende, og derudover har jeg valgt at involvere mig i min skoles breakdance club og i min skoles eller universitets radio. Derudover så betyder football jo alt her, og med football mener jeg ikke fodbold, jeg mener amerikansk fodbold. Hele vores campus transformeres ind til et stort football pre-party før et football game. Og jeg må ærligt indrømme, at det giver noget til universitetsånden, at man har de her universitetssportsgrene, som alle går meget op i. Fornemmelsen af, at vi alle sammen tilhører det samme universitet, er meget større her i Sydstaten fornemmer jeg, end det er derhjemme. Og så kan jeg hilse at sige, at vi vandt vores første home game imod University of South Carolina, som vi har tabt til 3 år i træk. Så go dogs, sick 'em!